Godmorgen og velkommen til endnu en morgenbooster. Jeg håber, I kan holde varmen. Er der ikke en, der lige tager en serviet herned? Eller tre? Perfekte cliffhanger. Det bliver spændende. Jeg hedder Claus Bundvig. Jeg er ansvarlig for forretningsudviklingen her i butikken. I dag kommer I til at møde mig. I kommer også til at møde Frederikke, der står her og henne. Som I alle kan se, Frederikke er vores SEO Analytics ekspert, og I kommer til at møde Jonas, der har med content at gøre i bred forstand, men i særdeleshed med tekst. Sidste år, og tak fordi I mødte frem, fordi der regnede i morges, så tænkte jeg så, nu falder halvdelen fra, men gudskelov. Sidste år, der stødte jeg på det, der hedder Webby Awards, altså som er en slags webbens Oscar, der støttede jeg på en kategori, der hed City Simple. Og det er City, der står for at sponsorere en kategori, der handler om, hvordan teknologien simplificerer vores hverdag, altså ved hjælp af virkemidler, forenkler vores liv. Og det ville de gerne hylde, og de havde en masse eksempler. Og så tænkte jeg, så ein Ding müssen wir auch haben. Altså, det må vi da også tale lidt om. For det viser sig rigtig ofte, og de af jer, der har været her flere gange, I har sikkert stødt på den slide, der kommer her. Det viser sig rigtig ofte, at meget, meget få af de sider, som vi klassisk skriver, klassisk producerer til vores websites eller andre kanaler, de bliver sjældent besøgt eller læst. Det har ikke nødvendigvis noget med det simple at gøre, men det handler i hvert fald om, at i det her tilfælde, 23.000 sider, der blev lige omkring 0,4% set over 1.000 mennesker på, jeg tror det var på 3 måneder, noget i den stil. Det handler om, hvorvidt kompleksiteten eller mængden egentlig er svaret på det, vi gerne vil lykkes med. I det her tilfælde, der kunne man jo så gange de her 23.000 sider op med 4 timers produktionstid, og lad os bare sige rundt regnet, at 250 kroner i timeløn for sådan en produktion, ja, så er vi oppe på et aktiv eller et passiv, det ved jeg ikke rigtig rent regnskabsmæssigt, på 23 millioner, der ligger og svømmer rundt derude. Så der er noget, der på en eller anden måde er dyrt, men ikke nødvendigvis gør noget for nogen. Tænk vi, måske kunne man få enkle ting, måske kunne man få simple ting. Og her kommer en lille øvelse, for lige for tiden, der arbejder vi, og jeg kan se, nogle af jer er her, der arbejder vi for en uddannelsesinstitution, og vi har til opgave at sikre, at flere vælger deres efteruddannelse og deres videreuddannelser. Og så stiller vi os selv det spørgsmål, hvad er det for noget indhold, vi skal sætte på? Det simplest mulige type af indhold, vi lægger på her, som så vil øge salget af de her efteruddannelser. Hvad vil I lægge på? Vi skal bare sælge nogle flere kurser. Ja. Værdien af det. En value proposition, eller altså noget, der siger, det er det her, du får ud af det. Ja, noget i den retning. Ja. Noget i den retning. For eksempel ja. Ja. Altså noget visuelt. Noget visuelt. Hvad viser, hvad man kan få ud af det. Hvad man kan få ud af det. Altså en video måske. Ja, igen en værditilskrivelse. Ja. Det er sjovt, hvor få, og prøv at lægge mærke til, når I klikker rundt på sites, medmindre nogen, der faktisk gerne vil sælge jer noget. Det er sjovt, hvor få sider eller typer af indhold, der faktisk vil en noget, eller faktisk forkynder, hvad det er, jeg opnår ved at læse videre ned igennem her. Faktisk så handler det lidt om, at man begynder at spørge ind til, hvad det er for et job eller et arbejde, som siden skal gøre. Det kommer jeg tilbage til lige om et øjeblik. Men i det her tilfælde, der spurgte vi lidt ind til sådan sammenhæng i det, og hvad det egentlig er, der genererer et salg af en efteruddannelse. Vi ved det ikke helt præcist, men vi har en tese, i hvert fald på et af områderne, og det er i virkeligheden det her. For hvad sker der? Der sker typisk det, i hvert fald for en del af segmentet, der sker typisk det, at en medarbejder går til lønsamtale, og så siger jeg, jeg vil have 20% mere løn, så siger chefen, får du sgu da ikke. Så siger medarbejderen, jamen så vil jeg i hvert fald have en efteruddannelse, eller på kursus, eller et eller andet. For det er mere spiseligt. Så det job, som vores side skal gøre, der skal nok også være noget andet. Men en af formålene, det er i virkeligheden at prøve at få identificeret, hvornår har du mus, eller medarbejderudviklingssamtale. Fordi hvis vi ved det, så vil vi gerne sende dig noget 14 dage før. Og hvad er det, vi skal sende 14 dage før? Det er ikke det, der gjorde, at den potentielle kursist forelskede sig i det her kursus.
Det er de problemer, som, nu blev det en herrchef, lad os bare sige en fruchef, sidder med. De problemstillinger, de sidder og tænker på. Det er det, som vores potentielle kursist skal understøttes i. Så hvad er det, vi skal sende dem? Det kunne være sådan noget med, hvad koster det? Jan Syre, selvfølgelig. Men hvad bekymrer ellers en chef, der er ved at sende en medarbejder på en uddannelse? Jeg skal nok læse dem op, men prøv at give et par bud ellers. Hvad siger du? Hvilken værdi får forretningen ud af det? Ja. Ved du, hvad der er en klassisk også? Det er, hvor mange siger egentlig op efter det her? Altså, hvis du det er meget legalt. Hvis du uddanner dig, og der ikke er et job derude, eller rettere, der ikke er et job eller en position i virksomheden til det, så gør medarbejderen jo det med det samme, at de søger et andet sted hen. Så nogle af de fakta er i virkeligheden det job, som siden skal gøre. Vi skal finde ud af, hvornår folk har mus, og så skal vi svare på, hvordan er forløbet, hvor mange penge får jeg ind igen i forhold til den udgift, jeg har i bund og grund som chef. Og det skal kursisten kunne tage med sig og bringe videre. Er det simpelt det her? Det ved jeg ikke. Men et sted at søge simpelhed, det ligger i at identificere den rigtige problemstilling. Så jeg er ikke ude i det ærne om, at vi skal lave store, flotte grafiske flader, eller have en flot call to action, eller value proposition, osv. osv. Det er det også. Men det starter med at identificere, hvad er det præcis for et problem, vi skal løse, og for hvem. Og så skriv omkring det. Frameworket hedder Jobs to be done, og jeg kommer til at dykke en lille smule ned i det. Her, man går hjem og undersøger det. Det er i virkeligheden forholdsvis simpelt. Det handler om, i bund og grund, udviklet af Clayton Christensen, blandt andet flere andre, helt tilbage i 2007. Det handler om, som en af de her fortalere præsenterede, Theodore Levitt, han sagde, fra Harvard Business School, han sagde, det handler ikke om at købe en quarter inch drill. Folk vil have et hul. Så de er faktisk ikke nødvendigvis interesseret i produkter, som sådan, som vi troede. Nej, de er egentlig interesseret i resultatet. Selvfølgelig. Men vi glemmer det tit. Pointen i det her, det er i virkeligheden at betragte sit, i det her tilfælde, indhold, men det kunne være hvad som helst, betragte det som noget, som kunder hyrer for at få udført et job i en given periode. Så det handler grundlæggende om selvfølgelig at løse et problem. Og i stedet for at lave de her klassiske user stories, så kan man begynde at lave job stories ned over sit indhold og sige, når folk er i den her situation, hvad skulle så motivere dem? Hvad er det, de gerne vil? Hvad er deres ønske? Og hvad er det, deres resultat er umiddelbart efter? De er der stødt på user stories. I vil vide, at der er alt for mange ubekendte med personer, så ting og sager i. Gå ind og søg videre på det her og prøv det af i nogle af situationerne, som vi sidder i. Jeg skal nok smide et par links ud til det senere, hvis jeg ikke har gjort, eller det kommer der. Alt i alt så handler det om at betragte sit indhold, sit produkt, hvad det måtte være, som noget, der løser noget for andre. Så de gør et job. Og der er både et hovedjob, som kan inddeles i funktionelle aspekter, altså hvad det præcis det skal kunne, men også nogle emotionelle aspekter, det vil sige, hvordan skal folk opleve mig i det her. Og grundlæggende så kan man dele det op i, at der er et klassisk hovedjob, og så er der også nogle bijobs i det her. For eksempel biler. Eller rettere, det at komme fra A til B. Er bilen den bedste ting til det? Ja, det er det muligvis. Sidder der nogle, er der nogle relaterede jobs i forhold til det at være i en bil? Ja, det er der muligvis. Hvis det nu ikke kun handler om at komme fra A til B, men hvordan du bedst bruger tiden fra A til B. Er bilen så det bedste svar på det? Nej, det er det faktisk ikke. Nogen har dog forsøgt at løse det med de her. Det er fantastisk. Altså, hvis du gerne vil sidde og arbejde i en bil, så er nogen, der egentlig sætter sig og prøver at udvikle produkter til det. Og udover at være vanvittigt upraktiske, altså det rent funktionelle aspekter, så kan man heller ikke sige, at det appellerer ret meget til de rent emotionelle aspekter, i hvert fald min mening. Men pointen i det her, det er, uanset indhold eller biler osv., så handler det om at betragte sit indhold som noget, der skal gøre noget for nogen. Hvilket job skal det gøre for mig eller for andre? Og en af dem, jeg holder af, kender I den ugenummer.dk? Det er kun kvindelige skolelærer, der kan have ugenummer. Og så min kone. Og i min kalender kan man ikke se ugenummer, så ugenummer.dk, den redder mig ofte. Den kan en ting, den kan vise ugenummer. Valutaomregneren, kender I den? Det er da dejligt, ikke?
Den løser et job, helt konkret problemstilling. Det de måske ikke helt tager med, det er, at man kunne godt placere nogle links til noget mere. Noget andet. Så jeg er ikke fortaler for, at vi nødvendigvis holder simpel, altså at den bliver singulær, den ydelse, man præsenterer, udover selvfølgelig, den bliver brugt, den kunne jo godt lede videre ind til noget andet indhold. Men jeg tror, det bliver væsentligt at kigge på, hvad er det for et killerjob, vi vil løse for folk? Hvad er det, og så simpelthen præsentere det, og så kan man bruge det som undskyldning ind til alle mulige andre ting, som vi gerne vil kommunikere. Hvilket job gør det? Et af stederne at kigge på det her, det er i virkeligheden at kigge på almen menneskelige behov. Det her det er 20 stjålet et andet sted fra, så der er også et link i bunden. Men almen menneskelige behov er sådan noget som, vi har altid haft behov for at kunne give en besked, et kærestebrev i det her tilfælde, en besked til en anden, som andre ikke læser. Det har vi altid haft behov for. I sin tid, der var det med papir. I dag er det med Snapchat. Klassisk job, der skal gøres, og et af svarene er sådan Snapchat. Vi har altid haft behov for at kunne gemme ting som et varigt minde. Digitalt, der er det blandt andet Dropbox, men det er et klassisk behov, altså et klassisk job, der bliver gjort for os. Vi har altid haft behov for at kunne udstille og vise og præsentere for andre, hvem vi er. Facebook. Og nogen, fordi det har jeg ikke rigtigt, nogen har behov for at samle skrabbøger og inspiration og samle det sammen. Sådan noget som Pinterest er svaret på det. Ja, jamen vi er jo ikke Pinterest, og vi er jo ikke det ene og det andet. Nej, men pointen her er i virkeligheden, prøv at lede efter et alment, hvad kalder man det, et alment menneskeligt behov og opfylde det. Manglende viden om ugenummer, det er det, vi leverer. Hvilket job gør det? Pointen i alt det her, det er en klassisk trakt, hvor vi forsøger at, eller hvor kunden eller brugerne har et behov. De måske ikke selv er identificeret, men der er i hvert fald udtryk en form for behov. Hvis de er blevet klar over det, så skal de selvfølgelig kunne finde det her indhold. Jeg har et behov for at vide, hvad uge det er. Så skal jeg kunne finde ugenummer. Efter det skal jeg selvfølgelig kunne klikke eller trykke eller konvertere et eller andet, og endelig så kunne man føre det her ind i en relation. Helt klassisk måde at betragte sine kunder, og det at bygge en relation op til dem på. Det jeg har talt meget om, det er at simpelhed. Det at identificere og producere noget, der er simpelt. Det handler grundlæggende om at identificere det rigtige behov. Det er ikke stor hokus pokus. Men frameworket, jobs to be done, kan være en af metoderne eller vejen derhen. Det er jo sådan set fint nok, at folk de har identificeret og fundet det, eller undskyld, identificeret og erkendt, at nu er der et behov, eller der er et job, jeg har behov for, der skal bruges. Nu er spørgsmålet selvfølgelig, kan de overhovedet finde den her vej herind? Finder de det overhovedet? Det er noget af det, Frederikke hun vil tale om i forhold til noget Google. Hvor kan Google overhovedet lide det simple? Hvis der nu ikke står noget som helst, kan den lide ugenummer.dk? Jeg ved det ikke. Men det ved Frederikke. Oh, ja. Jeg ved, hvad jeg håber, eller vi laver noget plads til et spørgsmål til sidst, så skriv dem ned. Det er en damemikrofon, det er sådan en klipset i den forkerte side. Eller er det til dameskjorter? Yes. Jamen, det er meget fint, at Claus mener, at det hele skal være så simpelt og så videre. Men tager vi som et eksempel som Dropbox, som Claus faktisk godt havde tidligere. Det er et ekstremt simpelt site. Du har ingen tekst. Der står faktisk ikke Dropbox nogen steder. Jo, der står heroppe, men på selve siden og indholdet på siden, der står det faktisk ikke nogen steder. Yes, der er ikke noget firmanavn. Der er ingen tekst. Der er kun call to action. Det er meget tydeligt, hvad, det er, hvad Dropbox vil have os til. Sign up. Eller download, hvis du allerede er der. Eller sign in, hvis du allerede er her i forvejen. Men det vigtigste er at sign up. Kan du tage det højere, Frederik? Yes, det kan jeg i hvert fald. Så hvis vi nu kigger på den her. Hvordan ser den måde ud i Google, nu når der ikke er noget tekst? Fordi meget af det, som vi ofte spekulerer på, det er jo, Google skal jo kunne finde os, så vi skal have noget indhold, vi skal bruge de her ting, som folk søger på. Så hvordan ser den her ud i Google?
Det ser faktisk meget pænt ud. Det er pænt, men du har navnet, du har en pæn url, og det er meget konkret, hvad er det, det her site det gør for dig. Og så er der nogle ekstra ting, nogle af de andre sider, hvor du også får helt præcist, hvad er det, den her side gør for dig. Og det, som Dropbox de bruger for at se godt ud i Google, når det nu de ikke har indholdet, det er det, der hedder en page title eller browser title, som var det, vi så øverst på siden. Så er det den pæne url, og så er det en meta description, der kommer ind her, som beskriver, hvad det er, det her det er. Og det er et helt konkret behov, de skriver ind. Præcis som Claus han snakkede om, den her, have et behov og have et enkelt behov for hver side. Så man ikke er i tvivl om som bruger, men det er præcis det, jeg skal klikke på. Men hvorfor er det så vigtigt, at jeg skal se godt ud i Google? Jeg har rigtig mange eksempler på, når vi kigger, at folk de kommer rigtig flot op i Google, fordi deres indhold det linker højt op i Google, og folk linker til dem, men der er ikke nogen, der klikker på dem. Så det er jo lige meget, om du ligger nummer et i Google, hvis der ikke er nogen, der klikker på dig. Jeg har et eksempel med her, hvis man kigger på søgeordet solceller. Og nu er jeg godt, jeg er nede bagved, ikke kan se så meget, så jeg prøver at vise her. De tre øverste, det er reklamer, det er annoncer, det er AdWords. Og farven, man kan ikke se den på projektoren, men den har den der lidt karakteristiske lyserøde baggrund, som AdWords har. Og selvfølgelig er der nogen, der klikker, men langt de fleste ved godt, det er AdWords, så de starter med at kigge hernede. Det, der så er her, hvis vi kigger på den første, som er energitjenesten, de har ikke gjort noget særligt ud af den her. Det er faktisk bare en url, er okay, og titlen er sådan set okay, men deres meta-description har de ikke gjort noget ud af. Det er bare starten af teksten på siden, som står her. Hvorimod, hvis man lige kigger en gang længere nede, så er det Bilka. Meget klart, solceller. Køb dit solcelleanlæg, hurtig levering. Meget klart behov, der er skrevet op. Det vil sige, når man som bruger skal finde, hvad finder dem her, hvad jeg klikker på, så er den her langt mere inspirerende at klikke på, og jeg ved, at jeg får udfyldt mit behov i forhold til den her. Så derfor er det vigtigt at kigge på de her ting, så man ser pænere ud i Google. Så i bund og grund handler det om at finde de rigtige, specifikke keywords, der beskriver dit behov. Og konkurrencen er mega hård, så find de rigtige ord, og det er meget nemt for mig at sige. Men der er forskellige værktøjer til det. Og det er igen at gå tilbage til, når du først har fundet dit rigtige behov, så er det også nemmere at finde ordene, du vil gå efter. De måder, du kan begynde at finde de ord. Ja. Men jeg må spørge et spørgsmål til, ja, hvordan du dropper på Google. Ja. Alt det andet, man så, der også billedet frem. Har du nogen, som har indflydelse på, hvordan du får det frem? Ja, de ting, som står hernede, dem her hernede. Det er faktisk det samme på de her sider. Altså den her side, det er deres sign-in-side, hvor de har skrevet det her i meta-description. Okay, så det er bare de her sider. Ja, lige præcis. Men du kan ikke selv styre det. Du kan ikke selv styre, hvilke af dem her, der bliver vist. Det er rigtigt. Det er Google. Og alt det her, som jeg siger, er jo også teori. Jeg har også eksempler på, at folk har skrevet en fantastisk meta-description, men Google bruger den ikke. Og sådan er det. Vi kan ikke 100% styre, hvad Google har tænkt sig at vise. Så vi kan gøre det så bedst muligt. Men nogle gange er der eksempler, hvor Google vælger at sige, jeg gider ikke bruge den her, jeg bruger bare teksten alligevel. Yes. Så hvis vi kigger lidt på, hvordan finder jeg så de rigtige ord. Og så bliver det en lille smule teknisk, men vi klarer den. Google Trends, super godt værktøj til at finde, hvad er det egentlig for nogle ord, der trender lige nu. Hvad er det, folk søger på? Jeg har sammenlignet smartphone med mobiltelefon. Og der er det tydeligt at se, at smartphone har altid været en lille smule højere, men siden 2010-11 stykker, der er det klart den, og mobiltelefon, den er der ikke rigtig nogen, der bruger længere. Så det siger, men det er faktisk, hvis jeg skal gå efter de ord, som folk søger mere på, så er det bedre at bruge ordet smartphone end mobiltelefon. For der er jo ikke nogen pointe i at gå efter nogle ord, hvor der ikke er nogen, der søger på dem. Så for at vide lidt mere præcist, jamen, hvor mange søger rent faktisk på de her ord, så kan man bruge Google AdWords. Og det er jo egentlig et værktøj til at finde ud af, hvad for nogle AdWords skal jeg bruge, men det er super godt til at finde ud af, hvor mange der egentlig søger på det, bare til dine interne keywords. Der får du helt præcist, hvor mange har søgt på dem hver måned. Og de her tal kan du bruge, når du skal regne ud, hvad for nogle ord skal jeg så gå efter. En af de steder, der er godt at bruge dine keywords, det er titlen. Det vil sige, det er den, der står heroppe. Og det er den, der enten hedder browser title, page title. Jeg kan have mange navne, men det er i hvert fald i Google, er det den, der bliver vist heroppe, og det er den, der står øverst i din browser heroppe. Når du bruger den her all in title og skriver det i dit keyword bagved, så får du alle de resultater, og nogen bruger det ord i deres titel. For der, det er jo meget fint, at det her smartphone, at der er mange, der søger på det. Men der er også 5.310.000 andre, der bruger det. Så måske er det ikke det ord, du skal gå efter i forhold til at komme op på markedet.
Den anden, du kan bruge, det er all in url, og princippet er det samme, fordi det andet sted, der er godt at bruge ordet, det er url'en her. Det er nogle af de to steder, som Google kigger rigtig meget på, fordi det beskriver indholdet på dit site. Og der gør du præcis det samme, all in url, og så dit søgeord, eller det keyword, du går efter, og så får du at vide, hvor mange bruger det. Alle de her ting til sammen med, hvor mange søger, og hvor høj er konkurrencen. Kan du sætte en algoritme op, eller lave nogle udregninger på, hvad for nogle ord skal jeg så gå efter? Det sidste ting, som ofte står sammen med, når du indtaster de her data, det er det, der hedder meta keywords. Og det er ikke et værktøj, Google bruger. Det er lige meget, hvor mange ord du skriver her. Google kigger ikke på det, der står. Men det er et super godt internt værktøj, når I har fundet ud af, at den her side, den skal dække de og de her behov, og det er de her ord, vi vil satse på, skal være vores keywords for den her side. Men så brug det der. Brug meta keywords til det, så husker I på, hvad det var. Og om 3 måneder kan I gå ind og se, hvordan ranker vi så egentlig på de her ord, vi aftalte. Men Google bruger det altså ikke til noget. Når nu I skriver alle de her data ind og prøver at lave det bedste indhold og simpelt indhold og dækker et behov, hvor stor betydning er det egentlig så i forhold til, hvad der ellers har betydning for Google? Så hvad for nogle faktorer spiller ind på din ranking i Google? On page, det du rent faktisk kan gøre noget ved, det vil sige dit indhold, overskrifter, titler, urler osv., ca. 35% dækker det. Så er der 10%, som er alt det, som Google ved omkring, hvordan folk laver på dit site. Det kan være sådan noget, hvor lang tid er dit site om at loade det, hvor høj er din bounce rate, og alle sådan lidt mere tekniske aspekter, som Google ved noget om. Den sidste ting, som du i teorien ikke kan gøre noget ved, det er alt det, der ligger udenfor. Det er, hvor mange, der snakker om dit site, hvor mange, der linker til dit site og alt det. Og hele det der linkbuilding er jo en kæmpe industri i sig selv, og det bedste råd, jeg bare kan gøre, det er, du må aldrig nogensinde købe nogle links, for Google skal nok finde ud af det på et tidspunkt. Men det er altså en kæmpe del, det med, at der er nogen, der linker til dig. Så man kan sige, kan jeg gøre nok så meget, men hvis det kun er en lille del af det hele, den store del af det, ja, men hvor mange gider link til dig, hvis du har dårligt indhold? Så i bund og grund, så hænger det hele lidt sammen alligevel. Så når folk nu har fundet os frem i Google, og folk klikker på os, fordi vi ser pæne ud, så skal vi jo også have folk til rent faktisk at konvertere på det her site. Så det er jo lige meget, hvis folk kommer der ind, men hvis de ikke gør noget, når de først er kommet derind. Så lad os høre, hvad Jonas har at sige om det. Jeg vil have mikrofonen først. Yes. Og hvad så? Simple conversion, eller på godt dansk, simpel konvertering, er det tredje ben, som Frederik siger, den her rejse her, efter at vi har identificeret nogle behov, eller i hvert fald opstillet nogle hypoteser for, hvad vi kunne forestille os, at vores brugere havde af behov, og at vi så har skabt de bedste forudsætninger for, at de kan finde frem til os. Når vi taler simple conversion, så... Så til ligesom at illustrere, hvad vi mener med det, hvordan vi arbejder med det, så vil jeg vise nogle eksempler, hvor der er nogle forskellige value propositions, der er stillet simpelt op på forskellige måder. Der er både positive og dårlige, eller positive og mindre positive eksempler. Mens vi kigger på det, så synes jeg hele tiden, at vi skal have de her job stories i baghovedet, fordi det er jo der, vi kommer fra. Det er det, der er behovet, det vil sige, hvilken situation er vi i, hvad er motivationen, og hvad er det forventede udbytte. Det første eksempel er Shopify. Behovet vi her taler om, det er, at du skal have lavet en webshop. Det skal helst gå hurtigt, måske endda i dag, og det skal ligesom kunne det hele. Her har vi så en ganske simpel value proposition. Det vigtigste, det er selve det, at du kan sætte det op meget hurtigt. Everything you need to start selling online today. Og så har vi produktet inkorporeret i overskriften Use Shopify to create your online store. Det er i og for sig hele den primære value proposition. Man kunne sige, at anden linje rent faktisk er det vigtigste, det er selve løftet, det claim, som den her side ligesom giver os. Så det kunne godt være på øverste niveau. Under alle omstændigheder så står det meget tydeligt frem, der oven i købet indsat en lille gulerod i form af 14 dages free trial. Hvis man ikke er helt overbevist, så kan man gå videre til en instruktionsvideo, hvis man ellers lægger mærke til den. Der er en lille videoplayer i midten.
af andre elementer i forhold til den her value proposition, så har vi en meget, meget tydelig call to action hernede. Man kan sige, at det er meget tydeligt, der står get started. Den er så grøn, det er måske lidt vagt. Den kunne godt have været rød. Det er der mange spekulationer om, men i hvert fald så ændringen af en farve kan ændre radikalt på konverteringen. Rød har lidt mere urgency over sig. Det kan også godt være, at der er nogle designhensyn at tage her i forhold til deres logo osv. Jeg ved ikke med selve billedet. Det giver ikke mig så meget i forhold til at fortælle mig, hvilket job der skal udføres i den her situation. Men det er jo selvfølgelig forskelligt, hvordan vi reagerer på visuelle elementer. Netflix har sat deres unique selling point, ligesom essensen af deres forretningskoncept, helt centralt. Det, at du kan se tv-serier hvor som helst, når som helst og på alle devices. Vi ser det både i en overskrift, der er meget, meget tydelig. Vi ser det på en ikonserie, hvor du tydeligt danner dig overblik over, hvilke devices man kan bruge det på. Man kan streame instantly osv. osv. Man ser det oven i købet i billedet, at man kan nyde tv-serier hvor som helst, når som helst. Derudover så har vi en kort beskrivelse af prisen, som også er en del af den her value proposition. Netflix de bruger rent faktisk stik imod alle gode råd og undersøgelser, så bruger de sådan en rotating banner eller en karusel. Det plejer at være temmelig dårligt for konverteringen og skabe meget større distraktion for brugeren, end det skaber noget som helst positivt. Jeg tror faktisk lige præcis i det her tilfælde, så slipper de så godt afsted med det som muligt, fordi at de beholder hele den simple konvertering i form af tekst og ikoner fuldstændig klart, det bliver stående. Det er kun selve baggrundsbilledet, der flipper, så man får indkredset nogle forskellige målgrupper. Så hvis man endelig, og det skal man ikke, hvis man endelig skal lave en karusel, så er det her måske en løsning på det. Er det kun billedet, der ændrer, eller det er kun teksten? Det er kun billedet, tekst, typografi, opsætning, farver, alt forbliver ens. Så derfor så skaber det ikke den samme distraktion. Billedet det fader oven i købet, så det opleves ikke så distraherende. Så på den måde så er det ligesom indkredset, valgt at bruge det på den måde til at indkredse målgruppen. Så et elegant brug af et uelegant værktøj. Endnu et meget simpelt eksempel. Det bliver mere og mere simpelt for hver af de her eksempler, som I nok fornemmer. Her har vi foruden det tildækker navn, så har vi faktisk kun to helt korte fordele eller benefits beskrevet. Follow the blogs you've been hearing about, share the things you love, og derudover et sign-up-felt. Så har vi et chic billede, men der er skåret helt ind til benet. Der er ikke nogen produktbeskrivelse, der er ikke nogen hjælp at få. Så hvem derinde har lavet den her side, jeg ved ikke, om I har nogen bud, hvilken form for ydelse eller produkt, vi taler om. De har meget stor sikkerhed i, at deres brugere enten har kendskab til dem, eller at de er kommet det helt rigtige sted hen. Er der nogen bud, hvad det kunne være? Ja? Det er det jo lige præcis, ja. Altså, vi vil normalt altid... du kender måske siden veldig godt. Nej, hvad har jeg lavet? Det kunne du godt have advaret mig om. Vi vil altid advare imod den her måde at kreere en value proposition, hvor du slet ikke har en produktbeskrivelse, og du har faktisk ikke noget claim, du har ikke noget løfte. Der står simpelthen bare, du får de her fordele. Tumblr har måske oplevet så meget hype og har så godt et produkt. Udover det er der også noget social proof hernede. Hvis man kigger vældig godt efter, hvor der står, at der er 190 millioner blogs og 83 milliarder posts. Så det er jo selvfølgelig også understøttende for, at du skal agere på det, men det er afgjort en relativt arrogant måde at lave en simple value proposition. Vi kan også godt kigge på helt simpel mailtilmelding, når du skal subscribe til et nyhedsbrev, whatever det kan være. Det kan gøres på mange måder. Her har jeg taget to eksempler. Her
Til venstre der er det tydeligt, at der er et løfte, at man simpelthen bliver en bedre e-mail-marketeer. Og det er tydeligt, hvad jeg får ud af det. Jeg vil gerne være en bedre e-mail-marketeer. De kommer til at sende mig tips og råd oven i købet, så lover de, hvilket er ret relevant i den her sammenhæng, at de ikke vil spamme mig. Så på den her måde med meget, meget få virkemidler, så er der ligesom indfrielsen af et job eller et behov, som jeg har. Til højre så ser vi så en anden variant, som er meget normal. Du har en tagline, som kan give meget god mening i forbindelse med firmanavnet, men det siger i og for sig ikke noget om nyhedsbrevet. Og selve opfordringen er meget passiv, man finder ikke ud af, hvad det er, man skal gøre. Den til højre er for øvrigt fra 1508.dk, så der er måske noget, vi kan arbejde på der. Det her, det er fra en kunde, som vi arbejder med for tiden. Jobservice er et site for både arbejdstager og arbejdsgiver, hvor der er en hel del værktøjer. Der er jobdatabase. Man kan finde en arbejdsgiver, kan finde en kvalificeret medarbejder med alle de kompetencer, man vil have. Eller man kan søge noget relevant efteruddannelse i forhold til et givet jobopslag. Der er en hel masse gode redskaber i den her jobservice, den her jobbank. Det er jo selvfølgelig fuldstændig åbenløst, at det her det ikke er simpelt sat op. Det er meget, meget svært at danne sig overblik over, hvad man egentlig kan bruge den her side her til. Men det er nu egentlig ikke så meget i forhold til, at der er for meget content, og der er for lidt fokus på en given service. Det er meget let at konkludere, at det skal også ændres. Hvad der i virkeligheden er vigtigt, og det er grunden til, at jeg har taget det her eksempel med, det er, at vi som brugere, når vi har et job, der skal udføres, lad os sige, at jeg vil finde et relevant job inden for metalbranchen i nærheden af mig, jeg begynder at søge, så har jeg nogle forventninger om, hvad jeg finder, hvordan det ser ud. Når jeg kommer ind på den her side, så forventer jeg, at der er nogle søgefelter. Der er en eller anden form for hjælp, der sætter mig i gang til at løse det job, som jeg har som bruger. Det lever den her side ikke op til, og der ligger der en spændende udfordring for os, som vi er i fuld gang med. Det skulle gerne være helt tydeligt, at ligesom essensen eller alfa og omega, når vi skal lave en simpel konvertering, når vi har fået vores bruger det rette sted hen, at det helt centrale det er at designe simple value propositions. Når vi designer dem, så er der desværre ikke nogen ABC, nogen rettenøgle, nogen universelt gyldige løsninger. Det kommer fuldstændig an på, hvilket produkt vi har. Der er stor forskel på at sælge eller få folk til at subscribe til et nyhedsbrev, sælge en app, sælge en computer. Det kommer an på situationen, det kommer an på alle mulige forskellige faktorer. Så vi kan ligesom ikke stille nogen eviggyldige løsninger op for det. Hvad vi til gengæld kan, er, at vi altid kan fokusere på, ligesom, hvilken situation vi er i, og så hvad motivationen er, og hvad det forventede udbytte er. Herfra så kan vi konstruere en value proposition, og det kan inkludere alle mulige forskellige elementer, som vi allerede har set. Der kan være en eller anden form for løfte, det vil der ofte være. Tumblr havde det, så for så vidt ikke. Der kan være nogle benefits, fordele, som man opnår. Der kan være social proof, der kan være testimonials, der kan være uddybende forklaringer, kravspeks, alt muligt forskelligt. Især hvis du køber teknisk sofistikeret udstyr, så vil du forvente, at der er meget udtømmende kravspeks eller kravspecifikationer, tekniske specifikationer. Det, som vi i hvert fald gør, som vi har positiv erfaring med, når vi designer en value proposition, det er at stille os selv fire essentielle spørgsmål, når vi begynder at designe det. Eller i virkeligheden, når vi verificerer, hvorvidt at den her value proposition den lever op til nogle minimale krav i forhold til de her job stories. Vi skal spørge os selv, hvilket produkt ydelse sælger vi? Det er et meget simpelt spørgsmål, men vi kan meget, meget let tabe det for øje. Vi har så meget baggrundsviden, at vi ligesom antager, at det giver sig selv i forhold til den value proposition, vi har lavet. Men vi bliver nødt til at stille os selv spørgsmålet. Er det åbenlyst?
når vi har lavet den. Hvordan gør det livet bedre for køberen? Helt integralt spørgsmål, fordi vi tit godt kan ligesom mixe op mellem features, benefits, eller man kan sige beskrivelse og beskrivelse af fordelene, som vi får ud af at bruge produktet. Vi vil typisk se features, hvor der står, det her produkt kan A, B, C, D. Men det, som brugeren vil vide, det er, hvad gør det her produkt for mig? Det skal vi have meget bedre øje for. Hvordan er det, vi løser et problem for det? Hvad er for et job, gør vi lettere for det for brugeren? Hvordan gør vi livet bedre for køberen? Hvad er vores primære målgruppe? Kommer det til udtryk i form af tone, billeder, copy? Hvis vi ikke henvender os præcis til nogen, så henvender vi os som bekendt ikke rigtigt til nogen overhovedet. Det skal der være øje for, og det har vi også set meget tydeligt i de forskellige eksempler, at der er en veldefineret målgruppe. Det kan enten være via visuelle virkemidler, at man rammer den, eller via copy. Til sidst, hvordan differentierer vi os fra konkurrenterne? Det skal vi simpelthen gøre. Hvis vores produkt ikke er i stand til at gøre det, hvis det ikke er åbenlyst, hvad vi kan, så må vi opfinde noget. Det kan for eksempel være i forhold til nogle gaver, nogle forskellige abonnementer eller lignende. Eller også må vi gå til vores produktudvikler og sige, at vi mangler simpelthen noget, der gør vores produkt unikt, der gør, at kunden vælger os frem for alle mulige andre. Vi begyndte at arbejde sammen med Psykiatrifonden for efterhånden et års tid siden. Da de mødte os, så var det her noget af det, de gerne ville mere i retning af. Det er bedre psykiatri, og det er ligesom helt håndgribelige råd, som man kan tage og bruge i forhold til, hvordan man kommer gennem hverdagen som pårørende. Vi har en specifik situation, vi har 9 gode råd, og vi kender fra Politikken, Ekstrabladet og alle mulige andre medier, den her slags måde at frame problemstillinger er virkelig effektivt. Man får nogle svar, som man kan sætte i anvendelse. Psykiatrifonden de vil gerne henvende sig meget bredere, blandt andet ved at fokusere på forebyggelse frem for behandling. Men de vil også gerne have mere præcis, mere målrettet kommunikation. Og det er det sidste, der er relevant i den her sammenhæng. Den her den kom ud sidste uge. Det er en nyhedsmail, der så leder over til en landing page. Hvis man så har åbnet den her nyhedsmail, så vil man se en masse forskellige viden. Og det eksempel, som jeg har trukket ud, det leder så videre til et salg. Der er en ny bog udgivet i Psykiatrifonden regi om PTSD, som er noget posttraumatisk stress. De to elementer, der er interessante her, det er de to, der er cirklet ind. Og det er for så vidt 2 value propositions i forskellige former. Så det er altså i 2 omgange, ligesom at de skal sælge det her, og som vi tror, de skal sælge det simpelt. Hvis vi zoomer lidt ind, så kan vi se, at der er glimrende overblik i forhold til, at det er et videnskartotek. Selve det produkt, som vi fokuserer på, der har vi i og for sig, hvad vi skal bruge. Der er et billede af det her produkt. Hvis man læser herinde, så står der, få hjælp til at komme over det traume i en ny sælgersbog for Psykiatrifonden, hvilket faktisk er det løfte, som skal gives i den her sammenhæng. Problemet er, at når man læser det, så kan man ikke rigtig danne sig overblik over det. Blot ved at rykke lidt rundt på teksten, få et ordentligt løfte i overskriften, og så skrive, hvad er det for en fordel, man opnår bagefter, der er vi allerede kommet et godt stykke af vejen. Nu kommer det selvfølgelig lidt an på, hvordan man framer det, men for så vidt kunne den mellemliggende forklaring også udlades, så ville vi have en helt klar, simpel value proposition. Når vi bevæger os ind på selve landing pagen, så er det let at se, at det er meget svært at overskue. Hvad skal man bruge det her til? Hvordan løser det her på nogen måder det job, jeg har? Hvordan løser det det behov, som jeg har? Der er en hel masse tekst. Det er svært at orientere sig om, hvad kan det gøre for mig? Hvis vi kigger lidt nærmere, så har det alle de elementer, som vi kan forestille os, at en god value proposition har. Der er en produktbeskrivelse, der er et løfte,
Der er en målgruppe, indsnævring, nogle fordele, call to action, og så en troværdigheds, hvad hedder det, del hernede, hvor der står lidt om forfatteren og hans meritter. Hvis vi tog de her ting, så ville vi kunne gøre det meget mere simpelt at komme brugeren i møde ved at danne et løfte, hvor man tydeligt ser, at man kan bearbejde symptomerne på 11 uger. Man kan se, hvad er det, man får ud af det, og der er noget målgruppe. Allerede her vil det her på en meget mere effektiv måde løse brugerens udfordring, løse brugerens behov. Så kan der selvfølgelig være en masse uddybende information, hvilket ofte er tilfældet, om hvad PTSD omfatter, hvad det er, hvordan man kan blive ramt af det. Men det er noget, vi vil lægge under den her call to action, så det ligesom er helt klart, hvad kan jeg bruge den her side til. En anden måde at stille op på skabelonform, kunne være som her til højre. Der er noget af den samme tekst, og det er meget mere produktorienteret. Det er meget tydeligt at se, hvad kan jeg egentlig bruge det her til. Ting er fremhævet over andre, men der er i og for sig lige så meget relevant information, og den relevante information, som vi har brug for i forhold til at løse den her opgave. Den her skabelon er så også vores sketch til et redesign i forhold til Psykiatrifondens landing pages, som vi arbejder med lige nu. Kan du spørge mig? Det kan du tro. Jeg vil sige, at det, som I er gået op i her, det er, at brugeren virkelig skal købe den her tid. Fordi at det er jo teksttung information, som det ja. Skal være præget af, uanset hvordan man vender. Det er det allerede i forvejen. Der er fokus, der er to call to actions, der er også et mentalt sundhedscenter, som man også sagtens kunne lave som en call to action her. Men det er allerede anlagt på salg, som det står nu, men det er bare ikke framed på nogen simpel måde, som rent faktisk gør det let for brugerne at købe det, selvom vedkommende gerne vil. Hvad var spørgsmålet? Jamen spørgsmålet, det gik på, at det, som jeg ser i Psykiatrifonden, det er, at det er meget teksttungt site, ja. Hvor at du kommer ind som bruger og skal have en masse information. Ja. Når jeg ser den der skitse, så tænker jeg, at nu kan jeg så godt nok ikke sige men så tænker jeg, her skal jeg gøre noget, og jeg får et eller andet meget målbart resultat af det. Er det bare, at jeg skal købe på? Ja. Fordi der vil jo stadig være en masse indhold på det site, som du også har været der indtil noget. Helt korrekt faktisk. Altså Psykiatrifonden er sat i verden for at rådgive og hjælpe folk i forhold til kan man sige, forskellige psykiske lidelser. Det vi bare spurgte om, det er, hvis du har et ønske om at distribuere en titel ud eller en bog ud, så er det svært på en eller anden facon, eller på en eller anden måde at afkode præcis, hvad er det den her side ved. Hvad er det for et job, den her side med gøre for dig? Og hvis jobbet er, vi vil gerne have folk til at købe bogen, eller blive inspireret på, eller hvad sådan måtte være, så forsvinder det lidt i mængden. I virkeligheden, det kan ikke, altså hvad man siger, den afsnit, du sidder på, kan ikke læse teksten, men i virkeligheden, så står det her, bogen er her ikke endnu. Den kommer først om 1,5-2 måneder. Så hvad ville være den primære call to action her? Det ville være selvfølgelig bestille bogen. Eller om ikke andet, så i hvert fald bryde vandene til, at du ville blive interesseret. Det vil sige, at der er første kapitel. Hvorfor skulle jeg gøre det? Jamen, det er fordi, jeg på, det står desværre meget, det står helt hernede. Det står value proposition på et 11 ugers program. Der kan du faktisk lære et eller andet gør det selv omkring, og så behandle dig selv. Det er value proposition. På 11 uger kan du behandle dig selv og blive rask. Halleluja. Det er value proposition, som man i virkeligheden, altså en beskrivelse af, at der er en ny selvhjælpsbog, det kan jeg jo godt se, eller at den er ny, det er måske det eneste, der ligger i af de tilskrivelser her. Men det, at jeg på 11 uger kan behandle mig selv, der vil vi gerne spille top. Det er mit claim, du kan behandle dig selv på 11 uger. Det næste er så, tror jeg på den, og det vil være de postulater, man så skal underbygge, eller proof of concepts umiddelbart nedeunder. Ja, den tror jeg på, fordi, det står så lige hernede, at bogens forfatter, han har arbejdet 10 år med det her. Okay, det vil være et argument. Men altså de argumenter, det er claim op, og så de argumenter, det ligesom skal overbevise mig om, at ja, den er nok svaret på min bøn, eller hvad må det være. Det savner vi i det her. Og
Jonas har stået og talt meget om tekst, eller altså det indholdsmæssige. Du har sagtens også bare med i billeder. Du påstår noget, som nogen svarer til, at det går over i det job, og så skal det underbygges ned igen. Og nu kan du altså så klikke på den der. Og det stille på, det der lidt mere om. Så det er rigtigt. Psykiatrifonden har en opgave i jeres forretning. Men i forhold til præcis den her side om at distribuere en bog, eller sælge en bog, eller få den ud til masserne, der gør den ikke et job. Det er en svær øvelse, så vi har egentlig bare taget den med, fordi det er svært. Altså, man vil gerne beskrive bogen og hvad den indeholder. Men det er ikke jobbet her. Det er ikke at beskrive bogen. Jeg skal sælge den og sikre, at folk de vil købe den, og hun så er gratis. Der er en af de her klassiske bøger, der kommer med gode ord inden for oplevelsesdesign og så videre, der siger, når du har fjernet halvdelen, så fjern det halvdelen en gang til, så bliver det bedre. Det er meget nemt mandskab, men det vi egentlig bare gerne vil også give videre, det er at finde ud af, hvad det er præcis for et job, den her side skal gøre, og det er sgu noget uklart. Selv nede for bag os, er det lidt uklart, hvad den sat i verden fra den side her. Og der findes masser af sider og indhold derude. Hvorfor dog få et ord til verden, når vi kan fjerne det? Men lad os bare åbne op. Ja. Udover den eksempel også. Hvis der er der flere spørgsmål til i dag? Vi er ved at være til vej til den. Svar dem gerne. Godt. Gå hjem og vær simpel.